Det, jeg fortæller dig nu, det overgår du sikkert ikke at høre. De her to, de går på arbejde. Og hende her, og hende her, skal snart giftes med voksne mænd. Men Plan Børnefonden har en plan, der kan give de her drenge og piger det, som alle børn har ret til. En barndom. Så bliv sponsor for et barn på planbørnefonden.dk. Det er jeg.